Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortalte dig denne støvle fra Sorel. Her fandt en super lækker støvle, hvor du med garanti kan holde varmen og holde tørre fødder. Den er lavet med gummi hernede i foden, både så man står godt fast nede under sålen, men også så der ikke kommer vand og sjarp igennem. Materialet op ad her er kraftig nylon, stadigvæk blødt og lækkert at have på, men er selvfølgelig også vendtæt. Det er en snørstøvle, så man kan stramme den helt til, så den sidder rigtig flot på og har en god pasform. Smart med pelskant heroppe i toppen. Dejlig varm froret, så man ikke fryser. Og så skal det også lige nævnes, at den her Sorel støvle er lavet på en lidt smallere list, så den er rigtig god til både en pigefod og en damefod. Den er lille i størrelsen, så husk lige nummeret større end normalt. Sålerne her, gode, fleksible og bløde at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.